Hej. Som bruger af Coop Plus har du mulighed for at få ekstra fleksibilitet i hverdagen med et kombineret Coop Plus medlems- og betalingskort. Vi kalder det Coop Plus Mastercard. Men bare fordi det også er et kreditkort, så betyder det altså ikke, at det koster en masse penge. Det koster faktisk ikke noget at få det, og der er ingen årsgebyr. Du kan se det som en slags buffer i hverdagen. Ingen økonomisk sikkerhed. En stor uforudset udgift kan nemt slå benene væk under hvem som helst. Men med et Coop Plus Mastercard er det muligt for dig at fordele udgifterne over flere måneder. På den måde kan du betale lidt af gangen hver måned, eller meget i nogle måneder. Du bestemmer selv, så længe du bare betaler lidt hver måned. Får du pludselig mulighed for at betale hele beløbet på én gang, så kan du også gøre det. Så er du ikke bundet til noget. Som du kan se, er kortet godt at have til uforudsete udgifter. Men det kan også bruges, når du køber din dagligvarer og på rejser til udlandet. Kortet kan nemlig benyttes i millioner af butikker verden over. Rigtig god fornøjelse. Ansøg om et Coop Plus Mastercard her på siden, hvor du også kan høre mere om kortet.